dag skal mig og min lillebror smadre fjernsyn. Er du klar, Oliver? Ja. Du må gerne starte. Bare så hårdt du kan. Jeg prøver den her. Ja, alt hvad du kan. Prøv en gang til. Ja, den derinde. Prøv det. Og klar lige. Prøv det gør sådan her. Det er dig. Prøv ud i kanten, Oliver. Prøv ud i kanten. Det her. Nej, så vil vi prøve sådan en gang. Her. Ja. Eller her. Ud i hjørnet, prøv her. Ja. Ja, og klar. Prøv jeg også lige. Så det er ikke gjort samtidig. Ups. Så det er gjort samtidig. Hvad med? Prøv lige, den har anden anden nu. Der er på her. Prøv lige med din hammer. Ja. Prøv det nu. Der er på. Det var ikke særlig godt. Ja, prøv at se. Kan du være med at spørge mig op, om man har bare et handske? Så der bruger du. Ja, så spørger jeg lige mobber. Der. Oliver! Nej! Hvad så med musik der? Døren er smart. Jeg tror ikke det bedste med handsker kan jeg normalt. Jeg bruger danse. Okay. Du bruger danse. Hvad nu? Oliver! Oli! Så nu er det min tur. Ja. Hvad nu? Bro! Ja. Prøv at komme. Og se her. Det er sgu lidt voldsomt. Er det gået igennem? Ej, hvor er det nu, det siger det. Så det er bruger smad heroppe. Hvad nu? Skal vi prøve at give den en slag? Ja, der bruger. Hvad nu? Det er ikke. Så der bruger. Jeg tror, jeg har med skoen. Ej, der fik jeg både sagen. Der bruger dem. Jeg prøver lige at blive. Jeg prøver lige at blive her. Jeg står lige på den side. Nu passer vi på. 1, 2, 3, 4. Der bruger du. Er det brugbart, det her? Oliver! Ja. Gem her til mig. Det her. Det har jeg gerne ville. Jeg tager det sidste plan. Den der ting her. Der kan man undre mig over, hvad er. Det har jeg også. Stikker det her ind under. Det kan jeg ikke bruge. Ja. Åh. Bruger du der nu der? Så prøv den. Jeg prøver med den her ende. Der kommer også en lille advarsel. Lad mig gøre det her derhjemme. Vi er trap professionelle. Ja. Det er sgu da brugbart, det her. Det er vigtigt, at du lige når du der på at drive over. Det er kameramand. Ja. Ikke nu. Der bruger. Ja! Det er vildt. Hvad er det her lige? Og så hamrer vi lige her. Jeg tror, det er mega meget kort, vi har fundet. Det er fucking menneske måde på at ødelægge fjernsyn. Hvad er det på? Fjernsyn. Jeg bruger så nu. Endnu en dag. Det viser mig, at jeg aldrig skal gøre det her derhjemme. Ja. Ikke
snart en mikrobølgeovn, man kan dø. Ikke godt det her derhjemme. Prøv at komme hen og filme det til jer, det her kameramand. Det skal blive trajeret, eller bare mig. Er der mere herinde? Se. Jeg går ind i kameramand. Det er hun fast. Så bra. Ja. Pas på det, Marie. Ja, på det her. Vi skal beholde det der. Det koster en jo. Og nu det her fjernsyn er gået i stykker. Hvor mange år er det? 10 år? Og lige her. Jeg prøver med at arbejde. Prøv at se lige. Ginger. Det er der, hvor vi slår. Hvad er det? En sej farve. Er det en idé? Nej, det er det ikke. Så der, hvor Lige altså. what, der var slået. Nej, og lige. Der er batterier. Skal man ikke pille dem ud? Vil du se det? Okay. Der var nu. Er der nogen Bluetooth-batteri i det her? Okay, godt. Der er brød nu. Så lige brød lige på din. Det der. Det er der ud. Vi skal være klar, hvis det er. Hvad er der med dem? Er det batterier, det her? Oliver! Valle? Vi skal vente op. Men, Er du klar? filmer du? Okay, vi har lige snakket om, at vi ikke skal slå på de her batterier. Den hernede nu. Se. Samsung. Apple er bedre! Apple er bedre. Samsung. Samsung lort. Skal vi ikke bare bruge din computer til at redigere det derhjemme? Også. Oliver, Må lige prøve at tage dig slag? Ja. Her på det her hvide. Øj! Der kom dyb. Der kom også dyb. Gik den igennem? Ikke sikker. Her, prøv lige herinde. Og klar. Jeg prøver med den herinde. Der kommer bare luft ind nu. Så der er også lufthold af fjernsynet. 2056 er det her luft i fjernsynet. Rammer jeg dig? Okay, godt. Jeg tror du lige, du det der slipper over? Jo. Ja, vi er topprofessionelle trænede. Ja. Der er bra nu. Der er bra. Ja. Der er bra her. Det er bare slået. Jeg går lige lidt væk. Pas på hovedet. Der er bra, nu der er bra. Ja. Må jeg lige prøve noget, hvis I lige passer på. Hvis den her rebouncer, så er det irriterende. Der er lidt godt herude. Ja. Vi bruger også til det meget, det er så meget. Kom igen. Der er bra nu. Der er lige den vilde. Er I klar? Jeg har aldrig prøvet det her. Der er gnister. Lad os lige prøve at se, vi også kan. Det var der ikke. Typisk. Er du klar, mand? Det er for spor. Det er for spor. Ja, du kaster den ikke. Olli! Så går du lige. Du kan ikke med fingrene. Du har ikke hænderne på.
Samsung. Hvad tror Danny? Det er Apple, så det aldrig går i stykker. Nu er det rigtig meget at stikker. Oliver, men du tænker, at Apple ligesom vores iPads. Ja. Vi sætter iPhone ligesom vores iPads og telefoner og alt det, så det aldrig går i stykker. Og i Samsung, det er så nemt at svare. Jeg vil bare sige, ikke lægge reklame for Apple eller Samsung. Det skal man bare sige. Gør det nu. Ali! Du er klar i glasøjne. Det bliver nødt af dammen. Vi er rigtig gode til det her. Det vil vi bruge dem. Så. Men Oliver, det er bare et gammelt fjernsyn, vi kan. Inde på morgars jeg ikke virker med. Kom og se. Det bliver meget nemt til fjernsyn nu. Den her er jeg virkelig irriteret over. Den gider bare i gang. Må lige lade den der. Ej, ikke med fingrene. Sådan der. Jeg prøver den her min... Jeg tror. Jeg prøver lige lidt her. Sådan der. Det bliver bra. Sådan der. Oliver, vi har jo stadig en vigtig finale, hvor den er heroppe. Hvad siger den her? Det er bunden, ikke? Jo, det er bunden. Her hvor vi sidder den vigtige ting, vi skal smadre. Sensoren. Prøv lige bag. Så, der er en sensor. Jeg prøver at hoppe. Nej, der er lidt. Jeg prøver lige at hoppe, Oliver, så prøv at hoppe, og så hopper jeg efter. Ikke hop! Hop, altså sådan ligesom på trampolin. Så må du prøve. Oliver, er du klar på scenen? What? Jeg ved det også. Nå. Så er vi i gang med det sidste. Wow. Du står op på fjernsynet lige hurtigt. Hvad? Så du står på fjernsynet med computeren. Det kan slet ikke på den. Ah! Så hakker vi lige på sidste dag. Vi lader lige her. Så prøver lige den her ende. Du har lidt hår med det. Sådan her. Di. Det kan man ikke. Vi har gemt det bedste til sidst. Sensoren. Den er vigtig. Jeg har altid tænkt over, hvad der er inde i en sensor. Jamen, hvad skal jeg? Skal man på toilettet? Okay. Vi prøver at vende det om. Så jeg først lige kan få smadret en sensor. Det står ovenpå den. Smadret fjernsyn. Det var vigtigt. Så er den ude. Nu har jeg smadret Samsung-fjernsyn. Tak fordi I så med. Men det, eller det, som